Hvad er jeres bedste tip til manden, der ikke ved, hvad han skal give sin kone i julegave? Vi har rigtig mange varer, men en klassiker, som altid er populær til manden, så er han sikker. Juleroen fra Georg Jensen. Og hvad koster den? Den koster 399,95. Og hvad skal konen så give sin mand? Jamen, det er jo klart helt, det er jo stikbestik. Vi har et for tvilling på tilbud til 400 for, til 6 personer. Og man sparer 400. Og det er lige sagen til... Det synes jeg bestemt, det er.